100 år med Wegener i Tønder på Kunstmuseet. I Tønder fejrer de 100 år for snedkeren og den internationalt kendte møbeldesigner Hans J. Wegener, der er født i Tønder og fik sin uddannelse til snedker i byen. På Kunstmuseet i byen kan man se udstillingen frem til den 2. november i år. Er vel nok landets største samling af Wegener-stole samlet lige for øjeblikket. På byens gågade finder man også landets største forhandler af Wegener-møbler. Hans J. Wegener er nok mest kendt for stolen. Den står i det ovale rum hos præsidenten i USA. Kennedy og nu Obama bruger det danske designikons stole. For lystfiskerne er det måske nok det flotte fiskeskab, der er det mest interessante. Hans J. Wegener lavede skabet med sin skarpe lommekniv. Læg mærke til den indlagte finer i arborgen, geden og ålene samt plantevæksten. Det er som taget ud af en undervandsoptagelse i Hvidåen, hvor Hans J. Wegener brugte meget af sin tid i sine unge dage. Det er måske verdens flotteste fiskeskab. Optagelse, klip, lyd, grafik, idé samt upload, Erik Petersen. Lidt ældre, der begynder han at male, og han begynder at lave grafiske tryk